for. Hvad vil du gøre, hvis jeg tog min hånd ned i dine bukser? Det Der står skide. Nej, der står skride. Det er mega surt, det er surt. Så det er dejligt, at du tager en hånd ned i mine bukser. Det fik mig ikke. Jeg tager mig på patterne med den. Hele tiden begynder at kysse og snøve. Og mange ting. Jeg tror, jeg har den måske til film. Hvad er det? Jeg tager mig på patterne.